Og velkommen til Basics Podcast. Ja, velkommen til. Ja, og vi sidder herude i sommerlandet. Det gør vi. Vi er taget til Vejers. Ja. Fidt lige til Vejers. Så er lige gået og nynnet temamelodien til badehotellet, fordi det er helt klart den følelse, man får, når man sidder herude. Det var så dejligt. Ja. Og vi kan lige spise morgenmad sammen. Det har vi ude på bænken. Bænken ude foran. Og har fået lidt forskellige kommentarer i den anledning, og folk de gerne lige vil ind og kigge i butikken og Men primært, at folk synes, det er så meget hyggeligt ud, at vi sidder derude. Ja, og det er så hyggeligt. Ja, og lige om lidt, så bliver der også fyldt på bænken, fordi det er nemlig søndag i dag, og så er der strik på bænken i Vejers, og der kommer sikkert rigtig mange, fordi det er rigtig dejligt vejr i dag. Det bliver rigtig godt. Jeg tænker, vi skal have parasollerne ude i dag, fordi der er sol på herude. Det glæder vi os til. Så skønt. Parasoller er min gode ven. Også min. Det er derfor, man er lidt skummelksagtig i det. Og det er nok, der er blevet ved med at være. Ja. Nå. Ja, det er hvid eller kokkrebs. Ja, og så tager vi den hvide. Ja, den foretrækker. Ja. Men vi er jo samlet i dag, fordi vi er jo gået ind i juli måned. Ja. Og det betyder jo traditionen tro, at vi skyder i gang med juli. Det gør vi. Så glædelig juli derude. Ja, glædelig jul i juli. Ja. Hvor det kører. Det gør det, og vi skal i gang med en masse sjove projekter. Ja, det skal vi. Tænker jeg. Ja. Har du noget planlagt for masser. Ja. Ja, jeg finder lige noget. Godt. Det var lige det der med lyd igen. Ja, vi skal være sikre på, at der er lyd på. Det skal vi nemlig, altså. Og så er jeg sådan en, der render rundt med hørebøffer på, og får ikke altid slået det der Bluetooth fra, og så skal bare lige være sikker på, at det gik, som det gik. Vi har både juli relaterede ting med, og så har vi jo også det, som vi sådan strikker på sådan til dagligt, som måske ikke er så julet, men... Men som vi er i gang med lige nu. Ja, og det synes jeg, at det tager vi måske lige til at starte med. Ja. Så kan det blive mere julet hen ad vejen. Så runder vi af med, tager vi julen bag. Ja, lige netop. Mm-hmm. Og jeg har gang i et rigtig dejligt projekt. Jeg blev færdig med min Dustland-sweater. Stephen West-mønster, nogle år gammel. Ja, det var sådan noget sådan en herretrøje med strukturstrik, netop. Ja. Og strikke den i Isagers Jensen-jarn i farve 47. Ja. Og det kører, jeg kan lige huske det. Som er den der lidt gråblå. Ja, den er rigtig lækker. Ja. Og strikke faktisk også et par strømper til i farve 47. Det viste jeg sidste gang, hvor meget farve kan, selvom det er den samme farve, men indfarve i, hvor meget det kan forandre sig, alt afhængig af hvilken... type fibre. Ja, hvilke type fibre der er i. Ja. Så det er færdigt at sende ud i verden, og så har jeg jo gang i et andet projekt, og jeg indrømmer blankt, jeg har ikke fået strikket særlig meget her på det sidste. Jeg er jo rektor nede på en skole, og det er slutningen af skoleåret, og jeg er også selv i gang med at tage en uddannelse, og har selv været til eksamen, og så fordi at jeg har jo ikke travlt i forvejen, så jeg kunne lige godt få lidt mere travlt, så er jeg også gået i gang med at lave mit køkken derhjemme. Så strikketid, not so much. Søvn, heller ikke så meget. Men lidt er det blevet til en gang imellem, sådan lige når jeg har snedet mig til det. Og et af de projekter, som jeg har gang i lige nu, det er et mønster af Susan Crawford, der hedder Rawnsley, og er fra en udgivelse, der ikke er kommet endnu. Den bliver udgivet i år, på et eller andet tidspunkt, sådan som samlet værk. Men... som jeg også tidligere har fortalt om, så er det sådan noget med, at man får tilsendt mønstre sådan løbende i PDF-format, og så til sidst så får man hele bogen, når alle mønstrene er der. Og temaet er, surprise, surprise, Fair Isle, og vintage-mønstre. Ja. Mm. Og det er tredje bog i serien af Stitch in Time, og den handler så udelukkende om mønsterstrik. Og det er værket, jeg er i gang med. Ja, og selvfølgelig strikket i Jamesons. Og I troede lige, at jeg var færdig, eller kun lige manglede halsen. Det gør jeg ikke, jeg mangler et helt ærme endnu. Men du er færdig. Jeg har fået strikket det første ærme. Ja. Og det er en bedrift i sig selv, synes jeg. Det er det. Ja, altså. Jamen det er det. Med alt andet, jeg har gang i. så fået strikketimer, Men det har været... det har været rigtig fint. Og det er lidt sådan nogle atypiske farver for mig. Men jeg er rigtig, rigtig glad for det. Mm-hmm. Jeg har valgt at ændre... garnet i det, fordi at det skulle egentlig være sådan sport weight. Lidt tykkere end sokkegarn. Ja. Men jeg vil jo så gerne strikke det i Jameson. Ja. Og hvad pind strikker du på, Frauke? 2,5. Ja. Så det tager også lidt længere tid.
Men det bliver bare så lækkert. Og jeg har jo købt mit garn ved kastanjestrik. Mm. Jeg har siddet hjemme med mit farvekort og fundet ud af, hvad jeg skulle bruge. Og kommer så over og finder ud af, at det er ikke de rigtige farver alligevel. Så jeg efterbestilte noget og fik det tilsendt. Men har jo været i gang med det i et stykke tid. Men det har bare ikke lige været den, der sådan har kaldt på mig. Og nu så var jeg faktisk begyndt på ærmet, og jeg tror faktisk også, at jeg har strikket. Jeg tog fat i den igen i forbindelse med Worldwide Knit and Public Day. Ja. Der sad jeg nemlig at strikke på den her. Ja. Også strikket lidt baglæns, for den sags skyld. Men jeg har faktisk lavet lidt om på mønstret. Ja. Ja. Altså jeg tænker også, at du må jo også have ændret på, i og med at du er gået fra det, der hedder en sportweight, altså lidt tykkere garn, ned til det helt tynde, ja, der kan strikkes på pin 2,5, så kan jeg da lynhurtigt regne ud, der må være noget med noget maskeantal og noget kram, der, ja, ikke lige... Der er jeg så heldig, at jeg har strikket jul, ja, en gang før, og det er faktisk den, jeg har sådan taget udgangspunkt i. Jeg ved, hvad min strikkefaste er med Jameson, ja, så jeg behøver ikke at lave en strikkeprøve, så skulle det være for at teste farverne sammen. Ja. Men jeg ved, hvad min strikkefaste er. Og så, så tog jeg simpelthen målene fra jul, og kiggede i det mønster, jeg jo så har med Rawnsley, og fandt ud af, at det passede, hvis jeg strikkede to størrelser større, end det, jeg ellers ville have valgt. Ja. Så det er, ja, det, jeg har gjort. Ja. Så i stedet for, at jeg sidder og regner ud i forhold til mønster, og ja, hvordan, ja, jeg lige rammer det helt nøjagtigt, så har jeg simpelthen bare gået to størrelser op. Ja, det er smart. Det er nice. Det er nice. Ja. Det er det bestemt. Og der er der også lidt med ærmekonstruktionen der, synes, ja, jeg. Ja, det er jo så fint. Har kigget lidt på, ja, at det ikke, altså det er jo ikke bare et lige tilsat ærme, kan man sige. Nej, det er det ikke. Man strikker en kuppel. Ja. Så man, det ved jeg ikke, om man kan se her, men man strikker faktisk frem og tilbage her og tager masker op. Godt, man kan. Ja. Og prøv at se, hvis du ser lidt på, også i forhold til... Ja, det her, der, ja. Ja, fordi at den der række er den første, hvor man, altså den her er den første, hvor man strikker hele omgangen, ja, rundt. Ja. Så her, det røde, så, heroppe, det røde heroppe, ja, det er strikket frem og tilbage, hvor man hele tiden tager flere masker med op, ja, som man jo sætter ærmer til på den måde. Ja, ja. Ja, det er faktisk super smart. Og så fordi det passede ikke med længden på ærmet, og jeg valgte for en gang skyld at have lange ærmer, jeg kunne ellers godt lide 3/4 lange ærmer. Ja. Men tænkte, nej, det bliver et langt ærme, så jeg har faktisk forlænget det. Det skulle egentlig stoppe her. Ja. Fra den røde kant går direkte over i det her tofarvede rib. Ja. Så jeg har simpelthen bare forlænget den med en del af mønsterrapporten. Og så har jeg ligesom, det faktisk er hernede, lavet de der takkede kanter og så det tofarvede rib. Så hvis man ser dem sammen, så er de ens. Ja. Og så har du fået forlænget dit ærme, som du jo... stort set alt, eller måske, ja, det vil jeg altid gøre. Ja. Vil gøre. Ja. Altså, jeg det er faktisk mest tydeligt på den, jeg kan huske, hvad hedder lige nu. Jeg strikkede sådan en cardigan sidste år, det her, hvor jeg købte garnet på Fanø. Også i Jameson, den der den er fra Shetland Project, Vintage Shetland Project. Det er også lige meget, hvad den hedder. Ja. Den er blå og sådan kongeblå og rød, og så med sådan en sennepsfarvet eller karigul revers. Ja. Og der har jeg strikket efter mønstret ved ærmerne, og de stopper her. Ja, så du, det... Så det er sådan et stykke her, jeg mangler, det er jo lige netop det, jeg har tilsat her. 10 centimeter. Ja. Ja, det er det faktisk. Men det synes jeg, vi har snakket om før, at du siger, altså, i omegnen af 10 centimeter, ja, lægger du til ærmerne for at få dem til at passe. Ja. Og det er fordi, du ved... Jeg har nogle at lange du har arme. Lange arme. Ja. Og det er jo det, man efterhånden finder, ja, ud af som strikker, ikke? Ja, og det er jo også det der, altså, hvad er det for en længde, man gerne vil have på det? Fordi på min jule, der har jeg jo også strikket lange ærmer, men jeg har aldrig gået med min jule endnu, hvor jeg ikke smøger ærmerne op. Nej. Og så, så kunne jeg lige så godt have sparet mig de 10 cm et eller andet sted, fordi at jeg går ikke med den, hvor jeg har trukket det helt ned. Aldrig nogensinde, ikke engang under en jakke eller noget som helst. Men det er det gode ved det der med, når man har en sweater, som man rigtig godt kan lide at have på, at man så kan tage målene derfra, ikke? Fordi der er jo også forskel på, hvor langt ens ærme skal være, hvis det nu er, altså hvis det bliver tilsat, hvor man skal strikke rundt bærestykke. Mm. Så skal man jo lige beregne det her stykke, der ikke skal med. Ja.
Hvorimod, hvis det er et direkte tilsat ærme, så er det jo herfra, og så strikker du ud. Lige præcis. Og så skal du have de der centimeter med. Ja. Så det der med at vide, hvor langt er der herfra og hernede til, eller herfra og hernede til, altså hvad er omfanget af din arm også, for den sags skyld. Altså alle de der ting, man måske, hvis man nu gik ind til en skrædder i dag og skulle have lavet et jakkesæt, så ville de jo tage 1000 mål af en. Ja, så man bliver målt på kryds og tværs og alle mulige mål. Hvor lang er man på skrå her og alt muligt. Altså, og nogle gange så er man så heldig, at nogle af de her designer, de har faktisk rigtig mange mål med på deres altså modeltegninger, der er i starten af et mønster, eller i slutningen af et mønster, eller hvornår nu er han. Ja. Og så kan man jo lige da bare se, okay, jeg har måske en smal talje med en brede hofter, så hvordan kan jeg gå derfra og dertil i forhold til, at jeg skal tage ud undervejs, og altså der er flere sådan variationer, hvor man selv kan variere. Ja, og det er jo det, der er fordelen ved, at vi strikker selv, der er det jo, vi kan tilpasse de der ting. Hvis nu man har en stor overarmsvide og kort arme, eller hvad ved jeg, et eller andet, der kan være mange forskellige, vi er jo ikke standard. Heldigvis. Ret mange er os vel, og derfor er det jo også rart, at vi kan tilpasse vores strik, sådan, så det passer pænt til vores kropsfasong. Ja. Størrelse. Ja. Og jeg tror faktisk, jeg havde sagt sidste gang, at jeg ville, fordi nu var jeg startet her og havde strikket en gang rundt, og så ville jeg egentlig tage det andet ærme, og så sådan strik synkron, så jeg ikke havnede på Sleeve Island. Men jeg tror ikke, jeg havner på Sleeve Island. Jeg tror bare, det er et spørgsmål, om jeg skal i gang igen, og så få det andet lavet. Og ellers så, det gik så smooth, at det skal nok gå. Har du skrevet lidt notater om, hvordan du har strikket den ærmekugle? Jamen, det står fuldt opskrift. Jamen, så er det jo ikke noget problem. Så der er ikke noget problem der, nej. Det er jo mere det der med, hvis man gør det, at man laver om, så synes jeg, at det kan være lidt praktisk at skrive op. Og det er fordi, jeg ved, at jeg kan ikke huske fra næste måned. Så jeg bruger jo mine notesbøger, og så skriver op, hvis jeg laver nogle ændringer. Ja. Mm. Så den har jeg haft gang i. Den bliver så fin. Ja, det er godt. Ja, det er godt. Mm. Hvad er du gang i? Jeg strikker på babytæppe. Og jeg er jo nummer gået to gang med, i samling, ikke? Jo, nummer to tæppe, fordi det første, jeg var startet på, det er jo dette her. Ja, det er så fint. Jamen, det er simpelthen så fint. Som bliver strikket i det mønster, ligesom en trøje, som jeg ikke kan huske, et eller andet med glas. Det er jo en maske af hver farve. Men det bliver simpelthen så fint. Men jeg strikker jo på pin 4,5. Og det er Peruvian Candy garnet, jeg strikker med. I de der to farver. Og det bliver altså et lidt tykt tæppe. Og den baby, som det er tiltænkt, skulle cirka ankomme omkring 21. juli. Så er det godt med et godt varmt tæppe. Det er godt med et godt varmt tæppe. Så jeg var kommet i tanken, nej, det bliver for tykt, det bliver for varmt, det går ikke. Og så skyndte jeg mig at slå op til et nyt tæppe, som jeg jo er i fuld gang med nu. Yeah. Det er det her. Og det bliver en pige. Det bliver en lille pige. Det bliver en lille pige, der kommer. Så der er kommet noget lyserødt med i. Yeah. Og det er jo Anne Bryggers bladranker babytæppe, altså et lille hulmønster, som jeg strikker i her. Yeah. Og det er simpelthen så sjovt at strikke, og det skal nok nå at blive færdigt. Jeg mangler cirka at strikke en tredjedel. Ja. Og hvad for en garn, du strikker i? Det hedder Mille Colori Baby fra Langjerns. Er det den farve her? Ja. Så kan man bare se. Skinnet bedrager lige der. Det gør det jo, fordi det her det ser jo bare gråt og lyserødt ud her. Men så hvis man lige piller lidt i det, så kan man godt se, at der er nogle andre farver derinde i. Så kom hele regnen. Så det er lige sådan en surprise. Ja. Ja, og så er det lidt forskelligt. Altså, det er jo lidt forskelligt, hvordan det laver striber. Ja. Så der midt på, at der er nogle af de der virkelig skralder gule, og så går der lang tid, før der er en ned i bunden, ikke? Altså, det er... Jamen, de bliver jo faktisk dæmpet meget af, at det er sådan nogle... Altså, nogle af de andre farver, ikke? Ja. Lige den der, den der stribe kan jeg rigtig godt lide, sådan... Mint, guld og meget lysblå. Den er også sådan lige lidt en god kombi. Der. Ja, og jeg synes bare, det var nogle fine farver. Og jeg havde jo skrevet lidt med storesøsteren Elise, hun er 8.
Og hun synes, det var nogle fantastiske farver. Dem elskede hun, dem skulle jeg bare gå i gang med. Godt, så det gør jeg. Så jeg strikker løs på det her tæppe, så jeg kan blive færdig med det. Ja. Og det er ikke noget med Elise, hun sidder og ser dig? Jo, hun ser. Hun. Elise er så sød. Hun har set alle vores podcasts. Ja. Det siger hendes forældre, at nogle gange så siger Steffen, så jeg kan ikke forstå, jeg synes det lyder ligesom om det er Karin der snakker, og så kommer han ind på Elises værelse, så er det fordi hun sidder og ser en af vores podcasts. Det er lidt hyggeligt. Det er meget hyggeligt. Mm. Så hej Elise. Hej Elise. Ja. Ej. Men så i hele den her ånd omkring jul og sådan noget, så er jeg faktisk allerede gået i gang med at lave julegaver. Ja. Yeah. Det er jo helt vanvittigt. Jamen det er så dejligt at være i god tid. Nu må vi se om man når at færdig. Ja. Men man kan altid sige, at lige nu der er det bare lige ud af landevejen, så det går nok, og så er man jo næsten færdig. Ja. Jeg ved, at vedkommende ikke ser med, men min svigerinde fik for 2 år siden en slipover, fordi hun ønskede sig en slipover. Ja. Og nu er det bare fuldstændig... Og det var en Stockholm. Ja, det er en Stockholm med V-udskæring. Sådan der. Ja. Og hun fik den i sort. Ja. Jeg strikker den i især. Ja. Alpaka 2, og hundehår, der er hundehår, og silkmøjer, og det strikker jeg den anden i, og hun er simpelthen så glad for den. Og så tænkte jeg, fordi jeg aldrig ved, hvad jeg skal købe, at nu strikker jeg en til, denne gang, i sådan en mørk, navyblå. Ja. Det er farve 100 i Alpaka 2 og silkmøjeren. Ja. Ja, super flot. Jeg holder den lige lidt herovre. Så. Ja. Yes, så lige nu der er jeg jo kommet, jeg har lige samlet det hele. Så nu skal du rundt. Så nu skal jeg bare rundt, rundt og rundt og rundt. Ja, det er sådan en rigtig fjernsynsstrik. Ja, det er det nu, nu her. Det er. Og selvom man strikker med 2 tråde sammen, så ved at det er silke her, den ene, den klistrer sig lidt ligesom til den anden tråd, så det er ikke noget problem med at sidde og strikke. Og jeg synes, altså hun siger, at den er enormt varm. Og det er jo også noget med silkmohairen at gøre. Ja. Men jeg synes også samtidig, den er enormt let på grund af den der alpaka 2. Altså, du har ikke den der tyngde af et uldgarn på samme måde. Nej, i hvert fald ikke som et superårsbehandlet uldgarn. Nej, ligner det. Men det er jo der er jo heller ikke noget superårs ved. Nej. Så det er bare lige at få strikket længden videre, og så halskant og ærmer, og så er den faktisk ved at være færdig. Så er du færdig med den første julegave. Ej, det er fedt! Det er godt at være i god tid nu. Ja, det er det. Ja, det er det. Hvad er du ellers gang i? Så har jeg jo faktisk, men det er jo også lidt i forlængelse af juli. Fordi Pernille Krog, som jeg har arbejdet sammen med i Bilka, hun har får. Og hun har klippet et får, der er en blanding af Jakobs får. Er det sådan en dansk race? Ja. Må jeg røre ved det? Ja, det må du gerne. Jakobs får og noget mere, som jeg ikke kan huske. Undskyld, Pernille. Det kan jeg simpelthen ikke. Men hun har klippet sit får, og Pernille klipper selv, og det er ikke noget med, at de skal ned og ligge og alt det der. De står bare stille og roligt, og så klipper Pernille dem, og så færdig med det. Hun er sådan en, der går og snakker med sin får og klapper dem og klør dem bag ørerne og sådan noget. Så det var gået helt fint og stille og roligt. Og så har hun sagt, at jeg måtte gerne få noget af det ule der, fordi hun skal ikke bruge det til noget alligevel. De har 2 små børn, og hun har det vist nok at se til. Mm. Så jeg har simpelthen spundet sådan et bund her af sådan et meget rustikt uldgarn, og fordi der er jo både dækhår og underuld i. Og når man ser den tårt uld, som Frauke sidder med her, så er dækhårene... Det er dem der. Det er dem der. Dem der krøller sig pænt. Og de er altså lange. Og nu prøver jeg lige at hive nogen ud, så man kan se, hvor lange de egentlig er. Jeg tager lige sådan top der. Og nu holder jeg ved i begge ender af det her. Så lange er de. Så det er nogle meget, meget lange hår, og de her, det kan godt være, at det måske umiddelbart føles blødt, når man sådan lige rører ved det her. Men det er altså ikke så blødt, når det bliver spundet med i. Det er sådan noget, der gør garnet meget stærkt, fordi de er så lange, de her fibre. Så jeg kan bare sidde her og hive i dem, og der sker ingenting. Man kan sige, at dækhårene vikler sig, eller filter heller ikke sammen. Nej, altså de filter ikke. Det er ikke altså, det, der skaber et garn. Nej. Du kan ikke kun bruge dækhår til et garn. Jo. Kan du det? Ja, det kan jeg godt. Okay. Men det bliver jo absolut ikke blødt. Det bliver et meget slidstærkt garn. Det var sådan noget, for eksempel så kunne jeg spænde af dækhårene, og så måske væve en måtte eller sådan noget. Er det så fordi, de er så lange, at du kan det? Det er fordi, ja. Ja. Jamen det, jeg kan sagtens spænde det. Ja. Det er ikke noget problem. Det er sådan en lille fiskesnøre. Ja, det bliver lidt... Ja. Så det her, det er simpelthen en blanding af underuld og dækhår.
Altså, det er jo sådan et uldgarn, som vi godt kan lide det. Og som der er mange, der bare sådan vil sige... Og det krasser. Ja, det er sådan lidt... Altså, som et overtøjsgarn. Jeg har med vilje spundet det lidt tykt i det. Så det var sådan noget, altså til et stykke overtøj, ville det være helt perfekt, det her. Hvad skal du bruge det til? Nej, altså jeg har jo egentlig tænkt, at jeg vil spænde noget garn, og så vil jeg jo forære det til Pernille. Ja. Fordi hun så har klippet sin for og har foræret mig det her ud. Så det havde jeg egentlig lidt tænkt, at jeg vil spænde så meget, så der godt kunne blive til et stykke overtøj til Pernille. Så kunne hendes mor, nemlig Lene, strikke det til Pernille. Jeg faldet helt et svim over det. Ja. Ej, hvor er det fedt. Ja, det dufter også meget af for. Ja, Ja, altså som et stykke overtøj ville det være helt perfekt til vinterdage, når Pernille hun skal ud og arbejde med fårene og sådan noget. Hun har også en hund, hun træner i at hyrde med og sådan noget. Ja, altså, hun håber, ikke begynder at hyrde hende, fordi nu lugter hun af får. Det tror jeg ikke, hun gør. Eller det tror jeg ikke, den gør. Det får den ikke lov til. Ej, hvor er det flot. Det er sådan lidt, altså med risiko for, at jeg lyder politisk ukorrekt, så ligner det lidt sådan noget flettet hår. Ja, men det fordi er det, jo det også der, lidt... Fordi det er tvunden, og fordi det er så tykt. Altså, det er så fedt. Ja. Forskellige. Jeg synes, det er så flot. Ja. Og vildt fedt. Og, altså, vildt fedt at spinde, og vildt fedt at strikke med håndspundet garn. Det er monster fedt at strikke med det garn, man selv har spundet. Altså, det bliver jo ikke større. Jeg har strikket med håndspundet garn fra dig. Ja, ja. Jeg synes, det er ret sjovt. Men jeg havde jo taget det her med, Frauke, fordi vi lidt havde snakket om, at du har jo noget, nogle hår fra din hund. Ja, uld. Uld fra hunden, underuld fra din hund, som jeg har sagt, jeg ville rigtig gerne spænde noget garn til dig. Ja, ja. Men vi var også enige om, at det skal ikke være ren hundeuld, fordi det er simpelthen det er bare ikke godt. Nej, det er også meget fint. Altså, jeg har jo malermutter, til dem, der ikke ved det derude. Det er den største af slædehundene. Ja. Og de fælder to gange om året, især lige nu. Det er jo en længere periode nu. Jeg synes altid, de er ude. Nej, det gør de ikke. Ikke så meget, som de gør. Altså, her i forbindelse med sommeren, så siger det bare puff. Ja. Og så smider de al vinterpelsen. Ja. Og mine, det, der adskiller min hund fra for eksempel en labrador, det er, at mine hunde har to lag pels. Det vil sige, de har dækhår, og de har uld. Ligesom fårene har her. Ja. Og de der dækhår, det er sådan forholdsvis korte nogen, men som er vandafvisende. Og som også falder ud lige nu. Så det er sådan lidt penselagt. Det er nogle gange, når man sådan går hen og ærer, så kan man hive sådan en tot ud. Ja. Og jeg hiver ikke en tot ud. Det er faldet ud allerede. Ja. Og så er der selve ulden. Ja. Og den er hvid. For det meste nu. Jeg har også min ekskæreste har taget en af vores hunde med ud der, hvor han bor. Sola, og hun er sort og hvid. Og hendes underuld er på de steder, hvor hun er sort, sort. Det er ikke alle, hvor de er. Det har noget med deres farvekombination og sådan noget at gøre. Okay. Men jeg har to grå og hvide derhjemme, og deres underuld, den er hvid. Ja. Men den er meget, meget fin og meget, meget blød. Ja. Og jeg har set ren malamutuld, spundet, ja. Og det bliver porøst. Det falder simpelthen fra hinanden, fordi det ikke har den samme effekt, som forhul eksempelvis har. Og jeg ved, at der er flere, der har... Så har de eksempelvis brugt forhul. Der er også nogen, der har brugt moskusuld, som man simpelthen karter det sammen, tænker jeg, og spinder præcis, det sammen. Ja, lige præcis. Så det var det, der var min tanke, at jeg skulle have noget... Ja. Underuld fra dine hunde, og så skulle det karte sammen med noget andet, og så vil jeg spinde det til dig. Ja. Så det er jo sådan et af de projekter, jeg har tænkt, jeg skal bruge noget tid på. Ja, og så er der måske nogen, der sidder derude og tænker, det er faktisk rigtig ulækkert. Det har faktisk flere, der har sagt. Men så ved jeg faktisk, at der er flere, der har samoyede hunde. Ja. De der helt hvide nogen, som tit ofte bjeffer ret meget. Og der laver man rigtig meget af sådan noget. Hvorfor er det altså nu, jeg bliver helt paf nu her. Hvad er der ulækkert ved det? Men det ved jeg heller ikke. Det har jeg aldrig tænkt over. Altså, jeg har jo... det ved jeg ikke. Jeg har jo samlet sammen i lang tid, faktisk. Mm. Fordi jeg har jo faktisk også uld liggende efter mine to gamle hunde, som ikke længere er. Ja. Og det har jeg jo faktisk også engang spundet. Og det er igen til Elise. Ja. Til hendes forældre, de havde en hund. Hvor de havde samlet
uld fra den her hund. Og så der har jeg faktisk også spundet garn. Altså simpelthen kartet det sammen med noget uld, jeg havde, og har spundet en tråd og strikket et par vanter til Mette, som hun jo aldrig har haft på, men de er jo gemt godt væk, fordi det er jo et minde om den her hund. Ja, lige netop. Ja. Og det er også det, det er et eller andet sted. Det er jo det, det er. Og det er jo det, der var min tanke med det, at jeg vil lave det til dig. Så det bliver ikke sådan en overraskelse, du ikke ved noget om, men derfor bliver det jo dejligt alligevel. Så det er en af mine planer. Ja. Jeg skal arbejde med. Du har altid vilde planer. Ja, men det, ja. Og vi er gået over til juli nu, ja, eller? Ja, det tænker jeg. Ja, det tænker jeg også, vi er. Fordi så har jeg jo noget helt andet. Haha! Ja. Den der! Ja. Som jeg jo købte, da vi var i den gamle by i Aarhus. Ja. På udflugt derop og så juleudstilling. Så er der jo lavet sådan en hel bog med alle mulige flettede julehjerter. Ja. Og det har jeg altså tænkt mig, at jeg skal have gang i. Bare for at lave noget, der er lidt anderledes end strik og spinning og alt muligt andet. Og jeg har købt glanspapir, så jeg er simpelthen klar til at begynde at flette julehjerter. Der var en af souvenirshoppene i den gamle by, hvor de havde lavet alle, er jeg ret sikker på, fordi de hang under loftet. Fuldstændig. Og der hang virkelig mange. Ja. Der er jo simpelthen alle mulige mønstre. Ja. Nogle af dem, der skal man være super skarp. Ja. Det er ikke bare en saks. Jeg tænker, det er lineal og en kniv. Ja. Altså, jeg tænker, det skal skæres helt præcist ud, fordi ellers bliver det noget værre. Ja. Så det kan godt være, at jeg ikke lige starter med de allersværeste. Men jeg har tænkt mig, at jeg skal i gang med at flette julehjerter. Ja. Den nævnte jeg faktisk også i et af mine juleafsnit. Jeg lavede en juleglæde sidste år. Ja. Hvor jeg lige netop talte om, hvor julehjertet kom fra. Ja. Jeg har nemlig haft den der i rigtig mange år, for jeg jo også, synes jo, det er super hyggeligt i den gamle by til jul. Der er bare en helt ganske særlig stemning, og det blev ikke dårligere af, at det var om aftenen. Nej, bestemt. Ej, det var sådan en god tur, vi havde der. Det var fedt. Det var simpelthen så rigtig dejligt. Ja. Ja. Og jamen så apropos vilde projekter. Vanderne. Jeg kunne ikke lade være. Jeg er simpelthen gået i gang med, jeg ved ikke, om jeg stopper ved 4, eller om jeg strikker videre derfra, men jeg er simpelthen gået i gang med en vante midten advent kalender. Advent midten. Garland. Midten garland advent kalender, et eller andet i den stil. Ja. Og jeg har jo strikket den før i grøn, nu strikker jeg den i rød. Ja. Men så aldrig gå ned på den her kalender, tænker jeg ikke, fordi de er simpelthen så fine. Ja. Og jeg er helt vild med dem, og jeg fandt jo selv ud af en farvekombination, fordi jeg jo gerne ville have dem i grøn, fordi min jul den jo er grøn. Ja. Men nu tænkte jeg, nu vil jeg også lige have dem i røde. Mm. Det kunne være meget pænt. Ja. Jeg synes jo også, de røde lige flotte. Jeg har den jo i rød. Så jeg kopierer jo bare Karins lige nu, og strikker det i Pernilla. Ja. Fra Filcolana. Og modsat mine egne, som jeg tror er strikket på 2,5, det er de, så strikker jeg dem her på pin 3. Ja, så bliver de lidt, lidt større. Og garnet er også det. Det var noget meget tyndt garn, jeg har strikket. Jeg kan ikke huske, hvad jeg strikkede det i. Var det Navia? Det tror jeg også, Uno. Det var. Uno, ja. Måske, ja. Så det var lige en tand tyndere. Ja. Ja. Men jeg synes, altså nu mangler jeg startede på den her i går. Ja. Så jeg mangler tommelser til, at jeg er gået i gang med nummer 2, og så har besluttet mig for, at for hver 4 vante, der strikker jeg tommelser der. God plan. Ja. Man skal lade være med at vente til helt til sidst. Ja, og så skal strikke alle de der. Og altså så slemt, altså nu får vi det også til at lyde, som om det er et mareridt at strikke tommelser, og det er det jo ikke. Den er bare lidt træls at strikke, fordi der er ikke ret mange masker, og det er sådan lidt noget gnallerværk. Har du strikket mønster på dine? Ja, jeg har strikket fuldstændig ligesom de er. Er der nogle mønster på tommelser den også? Ja. Vi skal ikke gå ned på mønsterstrik. Nej, det skal vi i hvert fald heller ikke se, om der kun er et eller andet 12 masker, eller hvad der er i den der. Men de er så fine, og det er jo 24 forskellige vanter, som er så pænt med hænge der. Og med tal på. Ja, og lettisk fletning. Ja. Og jeg var jo selvfølgelig inde, for jeg kunne ikke huske, hvordan man lavede en lettisk fletning. Så jeg var selvfølgelig inde og finde min trofaste guide, som ligger inde på Flittelise Esbjergs YouTube-kanal, fordi Karin har været så sød at lave en sådan en tutorial, en brugsanvisning til, hvordan man laver lettisk fletning. Ja. Og hun viser det meget pædagogisk.
pærenemt. Det er det nemlig. Det er pærenemt at lave de der lettiske flætninger. Det ser så avanceret ud. Ja. Det er så nemt. Ja. Så det skal man ikke afholde sig fra at strikke. Nej, det skal man slet ikke være bange for at strikke. Og det er faktisk ret sjovt, synes jeg. Det er det også, og det er simpelthen den fineste kant. Altså, og hvis man nu alligevel tænker, ej, det magter jeg ikke, så kan man jo bare lade være. Altså, man kan også bare lave en rib på, hvis det er det, man har lyst til. Men jeg er vild med det her. Jeg synes, det er en fin opskrift med 24 forskellige mønstre, som man kan kaste sig ud. Så der er sådan lidt, der er lidt til enhver. Ja, og det man kan jo også, at det ikke bliver kedeligt. Ja, lige netop. Fordi det er, altså det bliver jo lidt monotont. Altså, du slår 46 masker op, og så går du ellers i gang. Men det der med, at det hver gang er forskelligt, og det er forskellige farver. Altså, den nummer to, den er grå. Ja. Så du har også en rigtig fin farvespil, når du sådan... Og du, hvis man går ind på Ravelry og finder det her mønster, så kan man også se mange forskellige versioner af det. Fordi der er også nogen, der har strikket det i sådan mange forskellige farver, og den er også bare vanvittigt flot, den ene vandekalender, der er blevet lavet der, fordi det er både blå og sådan en karigul og sådan noget. Det er virkelig, virkelig flot, sådan den der lidt sådan bolsje-tivoli-agtige hjul, men det er bare på sådan en helt vildt god måde. Det er virkelig flot. Ja. Og det der så binder dem sammen, er jo så, at det er mønstret. Altså, mine de hænger jo på en guirlande inde i min spisestue lige nu, og det tænker jeg, at de skal også hænge på en guirlande, for jeg synes, det ser rigtig pænt ud. Lige med en klemme i. Ja. Så. Ja, og mine inde i butikken, der har de jo i hvert fald indtil nu hængt i sådan et rivenet. Rivenet, ja. Ja, hvor de bliver hængt op, også med klemmer, og så med en lille grankvist i ny og næ, og der kunne også måske hænge en lille pebergagefigur og sådan noget. Nu skal vi jo så se, hvad det bliver til i år, fordi i år har jeg hyret Inga til at julepynte vinduer, fordi jeg kan jo godt se forskel på, om det er Inga, der har været at pynte, eller det er mig selv, der har været at pynte. Jeg er jo ikke uddannet dekoratør, og det kan man faktisk godt se. Så jeg har spurgt Inga, om hun godt vil julepynte. Ja, det vil hun gerne da. Så siger jeg, men der er så bare lige nogle regler her. Ja. Den gamle nisse skal hænge i skråvinduet, og vi skal have de her 24 vanter. De skal simpelthen indgå i julepynten. Ja. Men ellers så er der frit slag. Ja, men det synes hun var helt fint. Ja. Og jeg synes, at altså, for 2 år siden, der strikkede jeg dem jo til juli. Ja. Så jeg strikkede alle 24 i juli, og det kommer jeg ikke til den her gang. Det bliver sådan et projekt, som jeg hiver frem en gang imellem, når jeg synes, jeg sådan lige har lyst til et eller andet palette cleanser. Yep, altså jeg vil sige sådan, imellem nogle projekter eller et eller andet, kan man lige tage sådan et hurtigt projekt. Ja, altså da jeg sådan gik i gang med at strikke vante, og jeg sådan strikkede på dem, der kunne jeg strikke en vante på en aften. Ja, hvis det sådan, det kan lige, at vi ikke sådan spiste aftensmad klokken 8:30, men altså vi spiste sådan 6-7 tiden, og så simpelthen gik i gang, så kunne jeg godt nå at strikke sådan vante på en aften. Det der er med dem er også, at du bliver alligevel lige nødt til at koncentrere dig lidt, fordi det er mønsterstrik hele tiden, og præcis, det jo ændrer sig. Altså du får, der er sådan en seddel her per vante. Ja. Ja. Og de er forskellige, alle mønstre. Ja, og jeg har faktisk lige hentet netkampagnen til min telefon. Ja. For jeg har jo indtil nu brugt den anden, eller den brugte jeg sidste gang. Den hedder JK Knit Light, eller sådan et eller andet. Ja. Og den kan jeg ikke få længere. Nej, den duer ikke til de nye opdateringer. Så nu har jeg hentet Knit-kampagnen, og jeg faktisk har begyndt at bruge det, fordi det er bare rigtig, rigtig dejligt at sidde og kunne vippe den en tand længere op, og ikke sidde med sådan en stort ark, også fordi, igen, jeg har 2 hunde derhjemme, lige nu har jeg 3, for jeg har feriebarn. Ja. Men de vandrer nogle gange rundt om et stuebord, og så kan de godt komme til sådan lige at feje til det, der ligger på bordet, og så lige pludselig, så er det hele bare over det hele. Og det er jo skide hyggeligt. Det er så dejligt. Det er jo ligesom det skal være. Ja, men det kan godt være lidt irriterende, hvis de vifter til opskriften hele tiden. Men jeg tænker, at jeg skal nå nogle flere her i juli. Altså, jeg går på ferie næste uge fredag. Det vil jeg glæder mig vanvittigt meget til. Men jeg tænker, skulle gerne lige ryge lidt flere vanter af pindene, inden at den er der. Ja. Ja. Har du andre projekter til juli? Jamen, det har jeg faktisk. Altså, jeg har jo fundet mig en ny... Jeg kom til at finde den her opskrift. Er det The Petite Knitter? Se noget. Ja. Ja, og den hedder Winter Woods, den her sweater. Jeg håber, man kan se noget som helst herude. Der er godt nok sol på. Tror, man kan. Og den er jeg kommet i tanke om. Nu skal jeg have lavet mig en ordentlig vintersweater. Så her i den dejlige varme, så finder du en helt tykke uld frem. Typisk. Kajen, så finder jeg så Brushed Tradition fra Navia frem. Er det et nyt garn, I har lavet garn? Nej.
Det er ikke et nyt garn, men det er lidt nyt i flittet, Lise. Ja. At vi har ikke haft det så meget, fordi jeg så tænkte jo umiddelbart, nej, men, og det sagde Ole faktisk også oppe fra Navia, at de her tradition og den her brush tradition, det er færingerne, der går med det her. Der er ingen andre, der, altså danskerne, de gider ikke gå med det her, men det passer altså ikke helt. Det passer jo ikke helt. Og jeg har jo faktisk nogle naboer hjemme på Kornvangen, der er færinger. Men han gider i hvert fald ikke have det færøske uld på. Ej, det krasser. Nej, det er for varmt. Der er mig, det er vejen. Det krasser, det er. Det, og det lukker af for. Mm? Og det er fedtet af lanolin. Det er fedtet af lanolin. Det er så skønt. Altså, jeg er fuldstændig tosset med det. Og jeg har jo valgt de her tre farver. Og jeg kan godt, jeg kan sagtens se, at der vil blive... Ja. Især de to der. Ja. De ligger meget tror faktisk ikke, man kan se forskel. Nej, jeg tror faktisk ikke, man kan se forskel. Den her er en lille smule mørkere. Ja. Men alternativt var, at jeg skulle have en helt lys, altså en hvid i, og det har jeg simpelthen bare ikke lyst til. Så jeg vælger at sige, at det er sådan her, det bliver. Ja. Men så kan man sige, så bliver den måske også bare sådan lidt mere sådan mild-agtig, altså hvor det ser ud, som om man har strikket farverne ind i hinanden på ja. En eller anden måde. Ja, ja, lige præcis. Og altså, ellers så må jeg jo også sådan lusk lidt med det her oppe i det her mønster, der er oppe på bærestykket. Sørge for, at det bliver for eksempel de her to, ja. At jeg strikker det mønster i sådan primært. Ja, men der er ikke nogen, der siger, at det er den lys, der skal være bundfarve. Det bestemmer jeg jo. Ligner det. Men det, se, den er jo lavet med den lys i bunden der, ja. Men der kunne jeg godt tænke mig den, du sidder med, Frauke. At det var den, der ligesom... Den er sådan lidt grå-brunlig. Ja. Så kan I se, der er farveforskel. Ja, og vi skal så lige... Kan jeg skygge for solen? Nej. Der er alt for meget vi sidder solen. I drivhuset. Vi sidder i drivhuset. Der går nok også varmt som drivhus herude. Nå, men sådan er det. Ja. Men det er den der lidt sådan lidt gråbrunlige farve, jeg har faldet plantask for, som jeg gerne vil have som bundfarve. Ja, det synes jeg. Den er sådan lige sådan varm brun, eller varm grå. Ja. Ja. Sådan lige som det passer mig. Jeg er jo ikke sådan til de der kolde grå farver. Jeg skal have noget mere... I. Ja. Så den er helt perfekt til mig. Ja. Så det er simpelthen... Og det er noget med... Jeg har set den her blive nævnt flere gange ved Grocery Girls. Okay. Fordi de er nemlig helt vilde med en. Ja. De har lige sådan en, de er lige sådan en tid, hvor de nævner petit nit og petit nitter rigtig meget. Ja. Ja. Og det er jo i hver sin boldgade, skulle jeg sige. Ja. Men faktisk begge to sådan meget skandinavisk. Ja. Ikke? Fordi jo. At det her enkle, som Petit Nit, hun står for, det er jo også meget sådan nordisk. Mm-hmm. Det simple, ja. Rene linjer, for at citere Caroline Wozniacki. Ja. Og det her, det er jo sådan mere den, altså den nordiske tradition også med mønsterstrik, ikke? Og hun har faktisk også, hun er fra Canada, USA, men har norske rødder. Ja. Så det er det, hun peger tilbage på. Ja. Det er så fint. Jeg synes, den er så fint. Den er, ja. Ja, jeg har set flere af hendes mønstre. Jeg er faktisk inde og tjekke hende ud inde på Ravelry, og hun lavede rigtig mange fede mønstre. Ja. Ja. Og så er du gang i mere. Ja, eller nej. Hun ved, hvad det er. Ja. Da jeg så farverne, så vidste jeg, at det er lige dem. Ja. Ja. Altså, jeg har jo ikke gang i det endnu, og den har ligget længe, og garnet har været fundet frem rigtig længe. Og, ja. Men altså, hvad gør det? Sugar. Julia Wilkins. Og det, jeg har fundet de her to farver fra. Ja. Jeg synes, de er så fede. Den der, det er den, der hedder Chinese Red. Den er sådan ret kirsebær. Ikke sådan julerød, men meget mere kold i. Den er helt blå. Pink. Jeg kalder det her mere pink. Og sådan kan vi jo så slå som det. Nå, men i hvert fald også sådan en meleret orange-rød koral-agtig. Ja. Vildt, vildt flot farve. Vildt, vildt flot. Begge dele Pernilla fra Ficolana. Ja. Og den skal jeg have lavet. Og grunden til, at jeg faldt over den her model, det var, at La Pierre Nemé, og hun hedder Amy. Ja. Hun har optrådt i den model der. Ja. Og hun og jeg har sådan nogenlunde samme kropsfasong. Og jeg tænkte bare, wow, hun er simpelthen så flot. Ja, de der lidt korte. Ja, har de flotteste kjoler og bærer dem så flot, så tænkte jeg, sådan en skal jeg også lave. Så den er også på min to-do-liste. Ja. Og det kommer lige pludselig. Ja. Hun er faktisk lige ved Danmark.
Ja. Så hun havde lagt en reel ud omkring hendes tur. Det var meget hyggeligt ud. Det er det tværste sted. Ja. Og jeg har jo sådan et projekt, jeg aldrig er blevet færdig med. Ja, så det kunne jo godt være, at jeg skulle tage fat i det igen nu her. Nu, når vi, fordi det er jo et juleprojekt. Det må vi sige. Det er nemlig Vasaløbet. Ja. Hvide mænd i lykra. Det er jo min skibluse. Det er det. Som, hvor jeg er færdig med forstykket. Jamen, så er du blev jo over en tredjedel færdig. Ej, jeg er kun en fjerdedel, fordi jeg skal to ærmer. Ja, men jeg skal også have man siger, man siger jo, hvad hedder det, garnforbruget til en bluse. En tredjedel til forstykket, en tredjedel til bagstykket, og en tredjedel til de to ærmer. Jeg tror også kun, det bliver tre kvart lange ærmer. Ja, men der kan du bare se, så er du næsten lige ved den her. Næsten halvvejs. Og den strikker jeg jo i Twinny. Ja, Twinny. Twinny, dobbelt. Ja. Fordi den grønne ikke findes i Jensen. Ja. Så tager man jo bare dobbelt Twinny, så, tager man bare så har man Jensen. Og det er et vintage mønster. Ej, det bliver pænt. Det kan vi godt lige se lige nu. Det er, jamen, det er et vintage mønster, som jo bliver strikket i alle sine enkelte dele og syet sammen. Ja. Monteret. Ja. Og jeg faldt pladask på de der skiløber, der suser derudaf. Yes. Og så kommer jeg jo, fordi det er så mange, så kommer jeg til at tænke på Vasaløbet. Jeg er jo nogle gange oppe i salen, eller i nærheden af salen, hvor de starter. Så det er sådan en sweater, der bare bliver fyldt med skiløbere. Så den skal jo bare være klar på et eller andet tidspunkt til en vinter, hvor jeg tænker, at nu har jeg brug for den her. Og det er jo det er sådan en, jeg ikke kan tage på andre tidspunkter end om vinteren. Ja, tænker jeg. Ja, det vil se lidt sjovt ud sådan en sommeraften. Sådan en kølig sommeraften. Jeg tager lige min skisvætter på. Ja. Men der er jo rigtig mange fine mønstre derude. Altså, jeg strikkede også i januar faktisk den der kald, som Skandia, hun har lavet. Ja, Festive. Festive Yoke Kald, ja. Ja. Ej, og den findes fint. Både som cardigan og som sweater. Ja. Og jeg har jo strikket den som sweater, også i grøn og hvid. Mm. Og det sjove ved den er jo det der med, at du har grundmønstret, og så får du, jeg kan ikke huske, 20, tror jeg, forskellige mønsterdele. Ja. Ja. Og så kan du selv sætte dem sammen, som du gerne vil, og du kan vælge, at du kun vil have mønster i bærestykket, eller du kan vælge, at du vil have det over det hele, det har jeg valgt. Og så sammensætter du selv, hvad det er, du gerne vil have af mønsterdele i den. Ja, altså det er jo simpelthen, det kan jo være en mønsterbord med hjerter, og det kan være en med flettede hjerter, og hvad hedder det, gevier, sådan en kronhjort. Ja, alt muligt, næser, alt muligt, stjerner, whatever. Og så sammensætter man selv, hvilke border man synes er de flotteste, og så strikker, som man har lyst til. Og der er altid sådan et mellemstykke imellem, så det er sådan helt naturligt, at der kommer en ny del. Lige præcis. Så har man lige et frikvarter. Ja. Ja, når man lige måske skal strikke to omgange uden mønster. Huha, så kan man lige puste ud, og så skal man til det igen. Ja. Ja. Og man kan jo også vælge, at man tager nogle ikke så julede motiver. Og så har man bare en fin sweater med mønsterbord i bærestykket eller noget i den stil. Ja. Jeg kan se, at der er flere, der har været i gang med den. Der var også en, der sagde, at hun skulle i gang med den nu her. Spændende. Og jeg kunne faktisk se, at der var flere. Jeg har jo lige lagt et billede ud i går aftes om, at vi skulle sidde her sammen i dag. Ja. Så der var flere, der sagde, at de var gået i gang med både julesokker og cardigans og alt muligt. Ja. Så det er bare så dejligt, at folk de gerne vil være med i det her juli. Ja, lige præcis. Lige præcis. Ja. Igennem året. Ja. Så kan vi godt kunne glæde os til, at vi skal holde jul igen. Ja. Ja. Det er dejligt. Ja. Ja. Jeg vil faktisk lige nævne en ting til. Ja. Fordi vi jo ikke har nok at lave håndarbejdsmæssige ting, fordi vi hverken syr eller strikker eller noget som helst. Så, har jeg faktisk igennem lang tid fulgt en forhandler på Etsy. Fordi jeg synes, hun lavede sådan nogle rigtig fede ting. Nu siger jeg hun, uden egentlig at vide, om det er en hende. Den. Vedkommende. Laver korsstingsmønstre. Ja. Og det er sådan noget helt basic noget. Der er ikke, der er ikke andre sting end korsstings i det her. Okay. Og det tror jeg måske endda godt, at man kan få nogle af hendes versioner, hvor der er andre ting. Men det er primært korsstingsmønstre. Mm. Og det er sådan lidt sådan moderne, og så nogle gange sådan lidt med sådan et twist af noget gammelt. Og butikken hedder Stitch Trovia. Jeg skriver det her nedenunder i noterne. Det gør vi altid. Hvis man klikker her nedenunder, så kan man få sådan en boks frem, hvor alle informationer om alt det, vi sidder og laver, det står, og med links til opskrifter.
Og der lægger lidt link til, fordi jeg synes, hun vedkommende laver så mange fede sådan nogle korsstingsting, som man kan sætte op i rammer. Ja. Eller sådan nogle, nu faldt jeg lige over det på grund af noget med jul, at der er blevet lavet sådan flere sådan nogle julemotiver, som jeg synes er helt vildt sådan søde, ho-ho-ho, står der bare, eller Santa Claus is coming to town og sådan noget. Ja. Men det er sådan nogle, det er sådan nogle rigtig, rigtig fine, fede, sådan lidt reklameagtigt, sådan 50'er reklameagtigt i sit udtryk nogle gange. Og det, det synes jeg ser helt godt ud. Kunne man også forestille sig, at man kunne lave sådan et broderi og så sætte ind i en taske? Ja, en protekt-taske måske, eller sådan et eller andet også. Og man køber, mønstret som PDF. Så der er ikke noget med til. Du går selv ud og finder, hvilke farver du gerne vil bruge. Ja, og det stof, man skal vurdere på. Så på den måde, så er der ikke nogen bindinger. Så det er bare det, at du køber mønstret og får det tilsendt med det samme per mail. Og så printer du det ud, og så er du ellers i gang. Yes. Og det tænkte jeg, jeg tror, jeg skal have fundet et af dem. Og det tænkte jeg kunne være sådan lidt mindfulness. Absolut. Det her med at sidde og brodere. Ja, og det der med også at lave lidt forskelligt. Ja. Så nakke, skuldre, arme, albuer, alt muligt andet. Hele vores krop har godt af, at vi ikke sidder hele tiden og strikker på pind 2,5 eller 3, eller hvad det nu er, eller 8, eller hvad det er. Eller at man sidder og strikker lidt pind 2,5, og så bejser gulvet bagefter. Ja, lige præcis. Vi har godt af, vores krop har godt af, at vi laver lidt forskelligt. Vores hoved har også godt af at blive udfordret med lidt forskelligt. Og nogle gange så er det måske også, altså sådan har jeg det i hvert fald selv, det er måske også derfor, jeg lige faldt over vandekalenderen igen, det her med, at man er lige inde i sådan periode, hvor jeg godt kunne tænke mig sådan at afslutte nogle ting. Få ting gjort færdigt. Ja. Så det ikke er sådan det kæmpe store projekt, jeg sætter over lige nu. Fordi jeg har behov for at se, at jeg bliver færdig med noget. Ja, det er præcis. Og det kan ændre sig i løbet af næste 14 dage, det er ikke det. Men det der med, at man, altså jeg har også noget stof liggende derhjemme nu til sådan et suit set, altså en nederdel og en blazer, og det ligger der bare rigtig fint lige nu. Ja. Det er ikke det, jeg skal i gang med lige nu. Nej, men og så lige pludselig en dag, så falder du over det, så tænker du, så nu skal jeg i gang, fordi hvorfor ligger det her? Ja, det er garanteret lige midt i ferien. Det kunne det godt være, ja. Måske. Ja. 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 Men Karin, altså jeg håber, at der er rigtig mange derude, som på en eller anden måde går i gang med et eller andet, der har med jul at gøre. Om det så er julegaver, man går i gang i, det jeg har jo gået i gang med. Ja. Eller det er noget julerelateret, man strikker eller syrer. Julepynt. Eller... Ja. Eller det er en julegave, altså man nu vil lave til en, man kender. Og tænker, det behøver ikke nødvendigvis være noget, man bliver færdig med. Mm. Altså jeg har jo også mine sweater, som det er tredje år, jeg er i gang med den nu. Så kan det jo gå. At det er nogle gange... Jeg har også hørt rygter om nogen, der er i gang med at syge juletæpper på mange år. Ja. Juletræstæpper. Ja, det sådan kan det jo også gå, at man sætter gang i noget, og så var der lige noget andet, der sådan overhalede det godt. Ja, lige netop. Ja. Og sådan er det. Men det gælder jo bare om at komme i gang og hygge sig med det, man lige netop. Det er det, der er kriteriet for det lige her. Lige netop. Her. Ja, og jeg tænker, at I må rigtig gerne tagge os i nogle opslag med, hvad I laver. Fordi det er altid spændende at se, hvad folk føler sig draget imod. Ja. Jeg har allerede sidste gang, der sagde, at jeg vil lave et afsnit omkring noget herrestrik. Ja. Det tror jeg også kommer her i løbet af morgenen. Det kunne også være en god måde at forberede sig på nogle julegaver på. Der er i hvert fald allerede kommet en del bud, så bliv endelig ved med at tagge mig i nogle opslag. Jeg sidder i gang med at tjekke en hel masse hjemmesider og designer ud, fordi jeg tænkte, at jeg vil også bringe noget nyt på bordet. Så der kommer lidt af hvert der. Ja. Jeg synes, det er et tiltrængt emne. Absolut. Der bliver jo ikke designet så meget herrestrik som strik til kvinder. Der er rigtig mange flotte mennesker. Men det er der bestemt, så man skal bare vide, hvor man skal finde dem jo. Så det tænker jeg, kommer med nogle fingre bare omkring. Og så tænker jeg, at vi jo også ses igen i slutningen af den her måned. Det gør vi da. Vi skal da ligesom have rundt det her af. Det skal vi. Hvilket hashtag skal vi bruge til det her jul i juli? Fordi jeg ved, der er andre, der kører jul i juli også, så vi skal have flettet noget. Det skal vi. Jul i jul, Baswick ind eller noget. Ja, det kan godt være, det bare er det, vi skal bruge. Jul i juli, Baswick. Ja. Jeg skriver det her. Det her. Ja. Og så kan I se det der. Ja, det tænker jeg. Så har vi styr på tropperne. Lige netop. Og så håber jeg ellers bare, at I... kan nyde sommeren. Ja. Det er jo omskifteligt vejr. Og heldigvis for det, var jeg lige ved at sige. Som butiksejer synes jeg, det er fantastisk, når der også kommer lidt regnvejr ind imellem, fordi så er folk vilde efter at komme i butik. Hvis det er sådan solskinsvejr og dejligt varmt, så ligger folk jo nede ved stranden, og det kan jeg da godt forstå. Ja. Ja.
Men lidt kølig at være indimellem, så er jeg også glad. Ja. Ja. Og så tænker jeg, at vi pakker vores ting sammen, og så går vi ud på bænken, Karin. Det gør vi nemlig, ja. Fordi nu der er søndagsstrik herude, så, så vil vi ud og tage imod alle dem, der kommer og strikker med os. Kan have en rigtig god dag derude. Hej, hej.